Hej derude, Christoffer fra Fluer.dk. I dag der skal vi tale lidt om gedefiskeri og en af mine absolut favorit måder at fiske dem på, nemlig gummifiskeriet eller fiskeri med gummidyr. De her gummidyr her, de kommer altså i mange forskellige fasoner, vægte, former. Jeg skal komme efter dig. Typisk så vil vi gøre det op i dem, der hedder paddletail, altså dem, der har sådan en lille paddel her bagpå, og så curly tails, som I ser sådan en bandit som den her. I dag der tager vi fokus på paddletails og det, vi kalder et shallow rig. Et shallow rig, det er sådan set et præfabrikeret rig, som gør det noget nemmere for dig derude, simpelthen lige at smide den i dit gummidyr, og så er du faktisk klar til at fiske lige ud af boksen, hvis vi kan sige det sådan. De her rigs her, de kan komme i mange forskellige nuancer. Nogle de er lavet ligesom det her fra darts her med gennemgående syvler hele vejen igennem. Andre de kommer med sådan en wire her. Det, der er gængs for dem alle sammen, det er det, der vi kalder en corkscrew ude fortil, som er sådan en, det ligner lidt en proptrækker. Det er simpelthen den, vi skal møffe ind i gummidyret, sådan så der er forbindelse mellem krone og gummidyret. Og ellers så sidder der henholdsvis enten en eller to kroge på, afhængig af hvor langt gummidyret er. Vi har i dag valgt at bruge sådan en added stænger her fra Vestin. Og som I kan se, så det jeg har øverst her, jamen det er simpelthen den her corkscrew her. Så bliver det ikke meget mere simpelt, end vi griber et gummidyr, og så finder vi altså cirka midten af hovedet herude. Og så skruer vi den her corkscrew ind, indtil vi kommer hele vejen ind til den lille cirkel, der sidder derude, hvor resten af rigget fortsætter. Nu skruer jeg den i her, så skal jeg nok lige vise jer en gang efter. Sådan der. Nu kan I se, nu er hele corkscrewen faktisk inde i gummidyret, og vi har ligesom rigget hængende løst herude for. Der vil være nogle små spyd eller pale, eller hvad vi skal kalde dem, som sidder ned langs. Og det eneste, de gør, det er simpelthen at sikre dig, at dit rigge kommer til at løbe ned langs hvad skal vi sige, bunden af gummidyret, sådan så de ikke forstyrrer gangen under fiskeri. Dem tager du, og så sætter du dem op i gummidyret, sådan så, hvad skal vi sige, wiren eller svivlerne, de er spændt godt ud dernede. Når de her spyd her, de er monteret, så skulle I gerne ende med et slutprodukt, der ser således ud. Som I kan se, så sidder den her kæde af svivler, hvis vi kan kalde den det, op langs bunden af gummidyret, og den kommer altså ikke i vejen for hverken kroge eller fiskeri senere hen. Vi har stadigvæk kroner, der hænger løst. Nogle kan godt lide at lade dem hængende sådan. Personligt så plejer jeg at tage en af spidserne fra de her trækog her, og så monterer jeg den op i buen på gummidyret. Sådan her. Og så kan I se, så har vi lige pludselig et rigtig, rigtig fint oprigget gummidyr. Der sidder en krog rigtig tæt op i hovedet. Det er typisk der, hvor gederne de vil hugge, og ellers så sidder den altså godt nede langt bagpå, hvis det er, vi har lidt forsigtige hug på dagen. Det, der er fordelen ved sådan en shallow rig her, det er, at der er sådan set ikke nogen belastning i det. Så den eneste belastning, vi har, det er altså gummidyret, der trækker, hvad skal vi sige, der trækker en smule ned. Så det er det, der vil afgøre dybden for dig. Det gør, at du kan fiske ind over utrolig lavvandede områder med de her gummidyr her, og de er altså bare super effektive. Når en gedde nu hugger på det her gummidyr her, så i den perfekte verden, der vil I opleve, at det her rig her, det bliver trukket ud af gummidyret. Således her. Så vi ender med, at den position her, den sidder inde i munden på gedden, og gummidyret det gerne skulle sidde ude i sikkerhed. Det hjælper lidt på, at det her kære gummidyr her, det ikke dør efter 1-2 fisk, men at det holder til en lille smule. De kan være lidt hårde ved grejet. Ønsker du nu til gengæld at bruge det samme rig til at fiske en lille smule dybere i søen, så har jeg altså mulighed for at bruge sådan nogle clip-on weights, som de hedder. Der er mange forskellige metoder, man kan bruge til, men en af mine favoritter, det er altså de her fra darts af. Sådan nogle tungsten clip-on weights. Det er sådan en lille, hvad skal vi sige, dråbeformet vægt, hvor der så sidder sådan en fast attach op i toppen. Der tager du simpelthen den lille cirkel her, der nu engang stikker ud fra corkscrewen, og så kører du altså bare den her let og elegant på. Og så har du altså lige pludselig vægt herude. Det gør, at du kan sætte mange forskellige vægte på, så du kan altså fiske i flere forskellige vanddybder. Og mere der skal der altså ikke til end et stykke gummidyr, et shallow rig og lidt vægt, så kan du altså fiske gedder i hele søen med de her gummidyr her. Tak fordi I så med.